til slik. Jeg ved godt, at den der Superchargers, den blev ikke lige så god. Men vi laver en ordentlig. Og jeg har sådan nogle lakridser her. Ja. Dem vil jeg gerne lige smage på. Fordi min mor og min far, de var i Tyskland. Så det var meget godt. Så jeg kunne få en masse lækker slik. Og jeg håber, Så har jeg sådan en lille lakrids her. Den er rigtig god. Jeg håber, I kan høre os i baggrunden. Fordi der er musik på. Christine, det kan de godt, og lad være med at sige det der hele tiden. Okay. Så er videoen forfra. Ja. For det mener, du ikke skal sige det. Okay, hvad skal du nu spise? Har du slet det stykke, der på shirtet? Nej, jeg har ikke slettet det. Nu skal jeg spise en dumle karamel. De er fucking gode. Jeg ved godt, jeg bander lidt. Ja, Må sådan leve gør med man. det. Sådan gør man i videoer. Nogle gange. Ja. Det er ikke alle, ikke. Det er ikke alle, der bander hele tiden. Jeg har bare sådan en sygdom, at jeg bander. Så har jeg min ven her. Hun skal smage på jelly beans. Nej, bean bustles. Nej, jeg hader Bean Bustles. Gå der ned og tag en. Okay. Er der ikke noget, jeg kan spytte det ud i? Jo, i den her. Nej. Hvad skal jeg spytte det ud i? Den her. Nej, du skal bare sluge det, hvis der er noget klik. For jeg har ikke helt noget, du kan spytte det ud i. Nå, det har jeg. Optager du stadigvæk? Nå. Første. Ja, du skal kun tage en, det ved du godt, det går. Kun én. Ja. Okay, jeg spytter den ud i den her klud. Okay, det gør du bare. Kom nu, Christine. Jeg tror snart, at vi Hvad smager den af? Baby wipes. De er pisse gode baby wipes. Fuck, jeg hader Bean Bustles. Nå, Skal jeg en anden drik? fuck, han smagte og skulle også på det. Bøvs. Det var fandme hundemad, jeg lige fik der. Lad os så gøre. Fuck, det var hundemad, jeg spiste. Ja, jeg spiste hundemad, mand. Din tur. Ja, jeg skal lige have. Jeg håber, du får græs. Nej, for jeg har sgu da taget en i går. Nu er jeg bare ved. Fuck, jeg hader hundemad. Ja, hallo.